unge pige, Manon Coles, kommer ind med den amerikanske IH Agrifag Interaction. Hvad var det, de sagde, hun kom fra? Holland. Også Agrifag Interaction kunne have potentiale til at komme med i pull-up. 28 point er der samlet indtil videre. Op for Agrifag Interaction og Manon Coles for det grønne flag af Tamming. Men det er vist ikke nok. Tror hun mangler en 3-4